En af de ting, der har betydet meget for mig i mit liv, det var, da min søster kom. Min søster Mette. Mette blev født med 6 fingre på hver hånd og 6 tær på den ene fod. Jeg havde min kammerat Stig med op, fordi jeg havde fortalt, at vi havde en søster med 6 fingre. Det troede han i hvert fald ikke på. Så han var op og kigge og talte på fingrene 6. Og hans reaktion var, at hun må være stærk. Og det var jo skønt at opleve den der uskyldighed og den der lige tilgang til det her. Men det er klart, det jeg oplevede senere, det var, at da vi begge to startede på Nordvestskolen, det var, at når man var anderledes, så blev man drillet, så blev man sat uden for fællesskabet omkring det her. Jeg tror, den uretfærdighed, jeg oplevede her, den indignation på, at folk, fordi de var anderledes, blev behandlet dårligt. Det tror jeg var med til at skabe mig som socialdemokrat. Den oplevelse af uretfærdighed, som jeg ikke ville acceptere. Jeg vil gerne gøre op mod det her, skabe et samfund, hvor vi skaber nogle rammer for, at der er plads til os alle sammen. Det er også derfor, at vi nu vil prøve at gøre op med den uretfærdighed, vi oplever i forbindelse med, at hospitalet lukker. Vi vil have en sund by i en sund by. Vi vil have et sundhedstilbud, der er i verdensklasse. Vi vil have et sundhedstilbud, som rækker ud over, hvad vi normalt oplever. Det er også derfor, at vi som socialdemokrater har været med til at indføre, at i Helsingør Kommune, der er der 24 elever i klassen, og ikke flere. Det er jeg glad for, fordi det skaber nogle rammer om, at vi kan skabe en bedre skole, hvor vi skaber nogle bedre rammer for dem, der har behov for, at vi også tager hånd omkring dem. Jeg har fødselsdag den 16. november. Den 19. november er der valg til kommunen. Og min eneste ønske som fødselsdagsgave, det er, at jeg bliver borgmester i Helsingør Kommune.